Velkommen til endnu et FIRI-webinar, som er et af mange, vi løbende afholder og optager, så I kan se dem, når det passer ind i jeres tidsplan. Som Nordens største kryptobørs, så vil vi rigtig gerne gøre vores til, at krypto bliver forstået og viden om det bliver delt. Der er nemlig virkelig mange myter og misforståelser, som alle sammen er med til at fjerne fokus fra, hvad det egentlig er, man investerer i, når man investerer i krypto. Vi tror på, at de her webinarer er med til, at flere kan investere fornuftigt, og at man forstår, hvad vi tror på er fremtiden for os alle sammen. I dag skal det handle om, hvordan man fastlægger sin investeringsstrategi, hvis man vælger at investere i krypto. Og det skal det, fordi at det kan være svært at ligesom overskue det hele, hvis man er ny i spacet. Så efter det her korte webinar, så vil du i hvert fald have nogle ledetråde eller nogle opgaver, hvor du så kan definere, hvilken slags investor du gerne vil være. Mit navn er Karina, og jeg er ansat i FIRI som landeschef i Danmark. Jeg glæder mig rigtig meget til lige på det her korte webinar at give dig nogle indblik ind i, hvad der er vigtigt at overveje, når man kigger på at blive investor inden for krypto. Først så synes jeg, vi skal kigge på, hvorfor det er, at man vælger at investere i krypto. Og det gør man også, hvis man har set nogle af vores andre webinarer, hvor vi både fortæller, hvad teknologien handler om, både krypto og blockchain, men også hvilke nogle forretningsmodeller og hvordan vi tror på, at fremtidens internet kommer til at være. Så når man vælger at investere i noget, så er det jo fordi, at man har en idé om, at tingene stiger og får mere værdi i fremtiden. Og der er nogle driver, der kan skubbe til det. For det første, så kan det være inden for finans. Altså det er en ny teknologi. Vi har snakket om, at det er nemmere at overføre penge på tværs af landegrænser. Det giver et mere sådan gennemsigtigt finansielt system. Så der er en masse nye innovationer, som foregår inden for finansområdet, som alle sammen, eller så mange af dem i hvert fald, bygger på blockchain og krypto. Så er der den her anden driver, som er det, vi kalder den virtuelle tilstedeværelse. Altså opkomningen af de her metaverser og de virtuelle liv, som nye generationer bruger i stigende omfang, hvor man har brug for at handle, skabe sin identitet, hvad det nu kan være inde i de her virtuelle verdener. Et godt råd er at besøge det andet webinar, vi har, som handler omkring forretningsmodeller, hvor man bruger krypto, hvor vi også dykker ned i det. Så er der en anden driver, det er jo, at det er en ny teknologi. Hele blockchain gør, at man faktisk kan fjerne mellemmanden. Der, hvor mellemmanden kun har, kan man sige, en opgave i at skabe tillid mellem part A og part B. Fordi man lægger tilliden over til systemet. Og til sidst, men ikke mindst, og der er jo andre driver, men nu har vi taget de største frem, så er det her fordeling af ejerskab og medbestemmelse, altså vi ser nogle helt nye forretningsmodeller. Og en anden driver, som vi ikke har med her, det er jo hele reguleringen og juraen omkring området, som i takt med, at alle lande og områder i verden kigger på, hvordan krypto skal reguleres, bliver mere og mere mainstream og mere og mere almindeligt, kan man sige, at investere i. Og det er jo helt klart noget af det, vi har manglet som driver på området. Det her webinar handler jo ikke om regulering, men hvis man er i tvivl om, hvad der foregår på det, så er det i hvert fald værd at sige, at man skal undersøge det, der hedder MiCA, M-I-C-A, som er EU's regulering på området, og som gælder for alle medlemsstater i Europa. Lad os hoppe videre til det, som emnet handler om i dag, nemlig hvilken slags investor vil jeg gerne være. Når man beslutter sig for, at man tror på, at det at investere i krypto kan være en god investering for fremtiden, så skal man jo også finde ud af, hvordan kan jeg være en investor, uden at jeg synes, at det er for nervepirrende, eller at jeg faktisk forstår, hvorfor jeg investerer, som jeg gør. Og der er nogle områder her, som jeg kommer kort ind på i det her webinar. Det er den makroøkonomiske situation, som jo altid påvirker krypto, ligesom det påvirker alle andre investeringer. Så det skal man jo være vidende om, og man kan investere alt efter, hvordan den makroøkonomiske situation er.
Så kommer vi lidt ind omkring det, vi kalder TA, altså teknisk analyse. Hvad betyder følelserne i markedet? Det, vi kalder fear and greed. Hvordan laver man sin investorstrategi ud fra sin økonomiske personlige situation? Så er der noget med personlig tid og kendskab til markedet, og andres følelser og egne følelser, og så er der en tidshorisont. Det er vigtigt at sige, at det, som jeg kommer med her i dag, er udelukkende tanker, som er noget, som man kan gå tilbage med, og så beslutte sig for, hvad er det egentlig, der passer bedst til en selv. For der er ikke én investorstrategi, som er præcis den samme, og vi er alle sammen forskellige, og vi har alle sammen forskellige situationer, og det handler om at finde en strategi, der passer godt til en. Først og fremmest så kan man jo kigge på, om man vil være investor, hvor man følger de overordnede cykluser. Det sker også på aktiemarkedet, og det sker på mange andre markeder. Der er cykluser, hvor at lige pludselig så stiger priserne rigtig meget, og lige pludselig så dør det lidt hen igen, for kun at så tage en bølge op en gang til. Så man kan zoome helt ud og tage, og så kan man se, hvornår er det, der er rigtig mange penge makroøkonomisk i samfundet. Det vil oftest være der, hvor der bliver investeret rigtig meget i både aktier, men også i krypto. Og jo flere penge der er, jo flere i omløb, jo flere penge er der at investere for. Så det kan være en mulig, i hvert fald forståelse, at gå ind og se på, når jeg hæver mig helt op i de makroøkonomiske, så hvad er det så, der sker? Det samme, hvis der lige pludselig kommer noget, der ryster den globale økonomi, vi kan snakke for eksempel covid, eller vi snakker udbrud af en krig, så kan man se det på samtlige markeder, ikke kun på kryptomarkedet. En anden måde at kigge på, hvis man er meget sådan teknisk analytisk, det er at gå ind og så kigge på det, der hedder teknisk analyse. Teknisk analyse er en måde, hvorpå man går ind og investerer, ikke kun i krypto, men i andre ting, ud fra udelukkende, hvor meget der bliver købt og bliver solgt, om prisen stiger eller falder. Det er en videnskab, ligesom alle andre. Det er ikke en, som... det er jo næsten det er en uddannelse helt i sig selv. Så hvis man har interesse for at bruge rigtig meget tid på det, og på at gå ind og forstå mekanismerne i, og se på, hvordan finder jeg det, vi kalder en trend i markedet, om den er opadgående eller nedadgående, så henviser vi i hvert fald her i Danmark til det, vi kalder Better Trades, hvor at man så kan gå ind og få kurser i, hvordan man rigtig gerne vil være, altså trader. Det er for de færreste, vil jeg sige, men jeg synes, det er værd at nævne, fordi at, hvis man har interesse inden for det, så er det helt klart også det, som mange trader gør. En anden ting, som man også skal være opmærksom på i det her marked, det er, at når man investerer i krypto, så er det voldsomt volatilt. Det vil sige, at det bliver selvfølgelig mindre og mindre volatilt i takt med, at de store krypto bliver større, så der skal flere penge til faktisk at rykke prisen både op og ned. Men det er i sammenlignet med andre markeder ekstremt volatil. Det vil sige, at det kan stige rigtig meget, men det kan også falde rigtig meget, rigtig hurtigt. Så hvis man, det skal man være klar over, når man investerer i krypto. Det er, at man skal ikke lade sig gå på af, at prisen er så opadgående eller nedadgående, eller fra dag til dag, eller fra uge til uge. Hvis man har lyst til at investere i krypto, og man ikke, kan man sige, kan lide volatiliteten, så kan man gøre to ting. Man kan enten lade være med fuldstændig at kigge på dag til dag eller uge til uge, og man kan kigge på, at man investerer med et meget, meget langt perspektiv, det vil sige 3 til 5 år. Så man altså i den periode både ikke kigger på det, men at man zoomer helt ud og siger, hvis prisen på denne her krypto, jeg investerer i, er gået, har en stigende tendens i de sidste par år eller års tid, så tror jeg på, at den kommer til at fortsætte den vej. Og så kan det egentlig være lige meget med, hvor meget den sådan går op og ned og hopper i pris undervejs. Og hvis man bare lige kigger på her i forhold til Bitcoin, så kan man jo se sådan nogenlunde, at hvis du zoomer helt ud, så går tendensen jo kun en vej, og det er opad. Men når man kigger ind i selve
hvad hedder det, volatiliteten, så er der ret store fald og ret store stigninger. Så det skal man altså være, kan man sige, okay med, at ens portefølje falder og stiger meget i værdi. Det er helt naturligt, fordi at aktivklassen stadigvæk er så ny, I er stadigvæk nye i det, og nogle af de første, kan man sige sådan, der er cirka 5% i verden, der ejer krypto. Så det er klart, at jo flere der kommer ind, og jo større hvad hedder det, aktivet bliver, jo mere skal der til at rykke på prisen. Men det er stadigvæk småt i forhold til både guld og andre aktivklasser. Som i alle andre markeder, så er der rigtig mange følelser i det. Det handler ikke altid om, vi hører nogle gange, jamen, hvordan kan det være, når der kommer så mange gode nyheder på en blockchain eller krypto, at den så ikke stiger mere i værdi. Fordi man er lidt vant til, at hvis der kommer gode nyheder på en virksomhed på aktiemarkedet, så stiger aktien også. Det er ikke altid sådan, det foregår i krypto. Oftest så er det ren og skær følelser i markedet, og det er også ofte sådan, at denne her, kan man sige, positiv, hvis nu der kommer positive nyheder, allerede har fundet sted i priserne. Så man kan ikke rigtig sige en til en der. Der er også en anden, kan man sige, byggesten, der hedder det, vi kalder tokenomics. Det vil sige, for hver enkelt krypto, så findes der et white paper, altså en forretningsplan, hvor man kan gå ind og se, hvor tit der bliver udbudt nye krypto, eller om der er sådan et fast udbud af den enkelte krypto. Hvor mange der bliver sådan releaset ud på markedet, kan også have en betydning for priserne. Men følelser i markedet, og om folk bliver nervøse, eller om de bare er virkelig positive, kan komme fra hvor som helst, og det er altså det, der primært styrer priserne. Der findes denne her Fear and Greed Index, som man kan gå ind. Det er bare Google Fear and Greed Index og krypto, og så kan man se, hvordan følelserne, kan man sige, er i markedet, og hvordan de har været i de seneste stykke tid, om det er på vej mod det bedre, om det er på vej mod det dårligere. Og så er det, som med alt andet, og som store investorer på aktiemarkedet også siger, hvis der er meget frygt og blod i gaderne, tror jeg, den direkte oversættelse er, så er det et godt tidspunkt at handle på. Det er jo ikke finansiel rådgivning, noget af det, jeg giver i det her webinar. Det er blot, hvad man siger. Men det kan være enormt svært at gå ind og investere, hvis det er, at alle andre sælger. Omvendt, så kan man også sige, at hvis alle andre gerne vil købe, så skubber det prisen op, og så er det måske et godt tidspunkt at sælge på. Men lad os kigge lidt på sådan den overordnede prisudvikling. Og nu har jeg taget Bitcoin her, ligesom I gjorde før. Og så er der måske nogen, der sidder og siger, hvorfor tager hun ikke også nogle andre kryptoer? Men det er simpelthen fordi, at Bitcoin er den største, den første, og det er den, som også i de store træk dikterer, om kryptomarkedet går op eller ned. Så hvis Bitcoin går op, så gør resten af markedet det højst sandsynligt også. Der er jo altid nogle tilfælde, hvor at det ikke går så godt for nogen krypto, og det kan være sådan lokale ting eller ting i selve det kryptoprojekt, der gør, at det går op og ned. Men overordnet set og helt generelt, så kigger vi altså på Bitcoin som værende denne her sådan pejlemærke for, om det går godt eller skidt. Så hvis vi zoomer ud på Bitcoins, siden den blev skabt, så ser det sådan lige. Den her starter så først i 2011, Bitcoin er jo fra 2009. Men så kan vi se, hvordan at prisudviklingen har været for Bitcoin, når vi zoomer helt ud. Og så er det igen tydeligt, at der er meget op- og nedture, men den generelle tendens er opadgående. Så hvis man tror på, at vi lige nu ligger hernede, hvor vi før i tiden også har ligget nede i det blå, og at der så efterfølgende vil komme en lignende optur, altså op i det på vej igennem det grønne, og så det gule, orange og røde, så kan det så være en investeringsstrategi, man kan gå efter. En anden mulighed, som fordi at jeg er med på, at alle de her ting kan være voldsomt, kan man sige, uoverskueligt, og kan tage enormt meget tid, medmindre man bruger virkelig meget tid på at sidde og følge med i de enkelte kryptoer. Så derfor er der rigtig mange, ikke kun i krypto, men også andre steder,
Men den her investeringsstrategi, som vi kalder DCA, altså DCA, som hedder, står for Dollar Cost Average, er en investeringsstrategi, som rigtig mange bruger. Også dem, som følger med i krypto på ugentlig eller daglig basis. Og overordnet set, så står det for, at man simpelthen investerer et fast beløb på faste tidspunkter, og man gør det uanset, hvad kursen er. Ideen bag denne her måde at investere på, det er simpelthen, at man ikke kan time markedet. Der er ikke nogen af os, der kan definere, hvornår at det er en god pris eller en lav pris, fordi at markedet eller kurserne går, som de går. Så medmindre man ved alting før alle andre, så er det rigtig svært at spå om, om priserne går op eller ned. Der er selvfølgelig dem, som sidder og bruger rigtig meget tid på det, vi kiggede på lige før, nemlig teknisk analyse, som har en bedre indikation af det, end os andre dødelige, som ikke sidder og ikke kender til teknisk analyse. Hvis man vil lege lidt med det her DCA, så kan man gå ind på skrive DCA og så BTC, som står for Bitcoin, og så gå ind og se, hvor meget man sådan ville have kunne få ud af det, hvis man havde investeret, lad os bare sige, en gang om ugen, et mindre beløb i de sidste 3 år. Og så prøve at se på, hvor meget ens portefølje så samlet set var steget. Grunden til, at det her det er en investeringsstrategi, som rigtig mange bruger, er de her tre ting, som står her. 1. Det fjerner følelserne. Man slipper for at sidde og vurdere, om man synes, om nu er det rigtige tidspunkt at gå ind og købe, eller om man tror, at prisen stiger eller falder. Man opnår også altid en gennemsnitskurs over tid. Og den gennemsnitskurs er ofte rigtig fin, når man kigger på investeringer over lang tid. Og så den sidste ting, det er, at man også sparer tid. Sparer tid, og man sparer bekymringer. Fordi man kører én fast strategi, og det gør man måske igennem hele den investeringstidshorisont, man har sat. Vi har i FIRI-appen det her, vi kalder sådan en opsparingsaftale, som bygger på det her element. Nemlig at man sætter ind, at jeg vil gerne hver uge eller måned, nu det her eksempel er hver måned, investere 1000 danske kroner. Og så her på forhånd beslutte mig for, hvilke nogle krypto jeg ønsker at købe for de her penge. Det gør, at det bliver trukket direkte fra ens bankkonto, og man skal ikke tænke over det. Og at når man så går tilbage og kigger for eksempel efter 2 år eller 3 år, så har man alligevel mange begge små fået en gennemsnitskurs over tid, og man har ikke haft nogen følelser forbundet med det eller uro. Og det er næsten det, som jeg synes er det vigtigste i det her. Det er nemlig det her uro. Altså alt omkring investering er jo et personligt valg. Og det er en personlig strategi. Og jeg plejer altså at sige, at hvis man ligger vågen over det om natten, så er det fordi, det ikke er den rigtige strategi for en. Så det, man skal beslutte sig for, hvis man ønsker at være kryptoinvestor og ikke vil bruge alt for meget tid på det heller, det er, hvad er det for et indgangsbeløb, hvis man har det, som man ønsker at lægge ind i krypto for at komme i gang. Hvis det er større, og alt er jo relativt, men hvis man selv synes, at det er et stort beløb, så bør man splitte det op i for eksempel 4 bidder, og så investere det løbende over det næste stykke tid. Altså aldrig gå ind med alle pengene på én gang. Så skal man definere, hvor meget ens månedlige beløb, altså investeringsbeløb, man har lyst til at bruge. Det skal være et beløb, man kan tåle at undvære i ens daglige, kan man sige, i ens daglige liv. Så skal man beslutte sig for, hvor tit man har lyst til at investere igennem det, vi kalder dollar cost average. Det kan være hver uge, men det kan også være hver måned. Det kan være, når man har fået løn, så bliver der trukket 500 kroner, eller hvad det kan være, 1000 kroner, 2000, alt efter, hvordan ens samlet økonomi er. Når man så har besluttet sig for det, det er ligesom det, der er på den private side. Det er det, der gør, at jeg har ro i maven, jeg sover fint om natten, fordi jeg har besluttet mig for en strategi, og jeg ved, at det vælter ikke min økonomi derhjemme. Så skal man beslutte sig for, hvilken risikoprofil man vil have i sin kryptoportefølje. Rigtig mange nye i krypto vælger den strategi, der hedder en spredning på 50%, 25-25. Og det betyder, at mange tager 50% i den største, altså Bitcoin, så tager man måske 25% i den næststørste, som er Ethereum, og så har man 25% tilbage, som man
enten vælger en til af de andre, man kan investere i, eller så spreder man det lidt ud med 5% til hver. Og så har man ligesom besluttet sig for det, og så skriver man det ned som værende en strategi. Og til sidst så skal man beslutte sig for en tidshorisont. Der kan man skele til noget af det, vi kiggede på i starten. Det her med, hvor er man henne i makrocyklusserne. Eller også så kan man simpelthen sige, jeg tror på, at det her marked kommer til at stige løbende. Og jeg har ikke brug for de her penge før om 5 år eller om 10 år. Og så er det den tidshorisont, man fastlægger. Når man har styr på det her, så skal man overvinde det med at komme i gang. Og det kan nogle gange være en stor overvindelse for mange, men mange finder også ud af, at så må man gå ind og lave sin DCA på for eksempel bare 100 kroner, fordi at det er mindre farligt, og næste måned, når man så har set, at det faktisk fungerer rigtig godt, så kan man så hæve det til det beløb, som man har besluttet sig for, at man vil investere hver måned. Så længe man sover godt om natten, og så længe man tror på, at krypto kommer til at have en rolle i fremtiden, så vil det være en god strategi at vælge. Jeg vil slutte det her webinar af med at sige tak til jer, som så med. Jeg håber, I kunne bruge nogle af de ting, som jeg delte her i dag. Så håber jeg at se jer til nogle af vores andre webinarer. Tak for nu.